Kan en personlighed påvirkes af ens idræt? Og er det vigtigt for unges identitetsdannelse at dyrke sport? Vi har været ude og interviewe 2 personer, der har med sporten at gøre. Henholdsvis Mikkel Bello Andersen, elev på Vejle Idrætsefterskole og løber i Aarhus 1900, og Rasmus Stensgaard, elev på Vejle Idrætsefterskole og håndboldspiller og tidligere træner i Bedre Håndbold. Jeg ved ikke om du. Hvordan er din identitet inden for idræt, og synes du, der skal ændringer i forhold til dit niveau? Løber er sporten meget individuel, og derfor påvirker resultater og præstationer meget i min hverdag. Så hvis det går dårligt til stævner og så videre, så har jeg sådan lidt indblik på i hverdagen, og har ikke så meget overskud til at lave mine lektier og vinde og sådan nogle ting. Men hvis det går godt, og træning kører, så glæder jeg. Altså identitet som træner, det afhænger meget af, hvordan er det ens, de rollinger, hvad man nu træner, man træner, hvordan de er. Fordi at Arsenal er lavt, så er det svært som træner også at have et højt humør og måske være glad og gøre noget for træningen. Men er deres humør højt, og de har lyst til træning, og de er meget dedikerede, så er det meget nemmere at være træner. Men som træner så er man også nødt til at holde det høje humør, så man får de her unger med, lige meget hvad der sker, selvom det måske kan være svært. Og når man har sådan en nedgangsperiode for eksempel, hvor de taber en hel masse kampe, og de måske ikke klarer sig så godt, hvilket var situationen i mit hold, eller det var jeg træning sidste år, i den første del af sæsonen, fordi at de ikke var så gode i starten, mildest talt. Så er de svært ved at komme til træning, der er mange, der siger fra, og mange, der ikke gider, og der er man nødt til som træner at finde ud af et eller andet, så man ligesom kan få dem til at holde humøret. Idræt er en vigtig form for identitetsdannelse for unge generelt. Ja, og ellers så sidder folk jo bare derhjemme på sofaen og bliver tykke. Og det er vigtigt at komme ud og bevæge sig lidt, fordi så bliver mange motiveret i skolen. Både og, fordi at hvis nu folk de godt kan lide at dyrke sport, så er det jo en del af deres identitetsdannelse, fordi de ved, hvem de er, når de dyrker sporten. Men hvis du ikke kan lide at dyrke sport, hvis du lige har lyst til et eller andet, og de hellere vil gå til spejder eller sådan noget, nu ved jeg ikke, så er det der, de skal hen, fordi det er der, de får deres identitet. Men fra mit synspunkt, så er sport en god ting, og til at være med til at opbygge den her identitetsdannelse for unge. Synes du, at samfundet burde gøre mere for at få både unge og gamle til at dyrke mere sport? Ja, det skal det. Men altså på den måde, at de skal nære pengene bedre, fordele pengene bedre. Jeg vil også godt slutte op om Bellos idé om, at der skal være mere sport. Jeg går 100% ind for senior-OL, hvor vi kan se en masse gamle mennesker løbe og spille håndbold, fodbold, 100 meter og 200 meter, jeg ved ikke. Altså. Det kunne gamle mennesker helt sikkert godt finde ud af. Altså, om de så skulle bruge rollator, eller hvad de skulle, så kan de stadig være med. Og unge, altså, jeg synes samfundet gør nok, men altså, man kunne selvfølgelig godt bruge flere penge, som også spiller også. Vi kan så konkludere, at sport og identitet hænger meget sammen, og at ens humør og væremåde bliver påvirket, hvis man for eksempel får mere medgang eller mere modgang i ens sport.